Ja, vi har så fået fat på Frede Nordbrink, eller Frede Fump. Ja, efter behov. Eller efter behov, ja. Hvordan blev du egentlig sanger og musiker i sin tid? Det blev jeg, da jeg i 1963 var guitarist i et orkester, der hed The Placers. Og vi havde en sanger med, som hed Svend Aage Laholm. Og han kunne ikke, jeg kan huske det lige så tydeligt, vildt ikke, at vi skulle have et nummer på af Cliff Richard, der hed It'll Be Me, som vi også har indspillet på den første plade. Og Svend Aage, han skulle sådan starte, well, if you hear somebody, han kunne simpelthen ikke komme helt deroppe. Og jeg var guitarist, og jeg stod bare og spillede og sådan noget. Så siger jeg, hør den her Svend, det er ikke så svært, du skal bare sige, well, if you hear somebody knocking, whom, on your door, if you... Så kiggede hele orkestret på mig, så blev Svend Aage fyret. Og så blev det bare, der blev sanger. Så sådan startede det. Nu skal du så optræde her på Danmarks festival her. Hvordan bliver det? Er det ikke anden gang, vi er her? Tror jeg nok. Vi har været her en gang før, som jeg husker. Og jeg glæder mig vildt meget til det. Vejret er jo fantastisk, så det er jo... Det kan jo ikke blive meget andet end godt. Så har jeg lige snakket med to mennesker lige udenfor, da jeg kom ind her. Der bare kom løbende hen til mig og sagde, vi glæder os sindssygt meget til at høre dig. Og det gør jeg også selv. Hvad kan man forvente af jer i aften? Kan man forvente nogle af jeres hit, for eksempel Kaj og Stjernerne? Ja, det ville være mærkeligt, hvis den ikke er der. Kaj og Stjernernes Brud er en af drengene fra Amager Bro. Så det er sådan en mellemting mellem nye ting fra den nye plade. Den der med, det er skønt at være smuk, eller fra den forrige, der hedder Bøger vi at danse først. Så de kommer jo også, de plader. Det var på et tidspunkt, der var det noget med, at du lavede dit eget pladeselskab, fordi de andre de tog røven på dig. Det er fuldstændig rigtigt. Og det var der, hvor vi lavede den der plade, der hed Tak for i går og undskyld. Den har jeg blevet hjemme. Har du den derhjemme? Nej, den er sjældent. Vil du det? Det er den sgu. Nå, men så gik det der pladeselskab konkurs, der nåede jo kun 500 ud. Og så bliver den så genudsendt med titlen Igen Igen. Det er den der, hvor der er to røve på forsiden. Ja, det er den, jeg har. Ja, ja. Men nu skal I optræde her, som sagt, og det er vist nok anden gang, så vidt jeg lige har orienteret om det. Ja. Bliver det en fest? Nu skal I jo så spille som nummer 2 eller 3 i dag. Bliver det en fest? Ja, vi har det jo bedst med at spille, inden folk bliver for fulde. Og der mener jeg selvfølgelig orkestret. Det var kraftedeme, hvor sjovt, mand. Ja. Men hvad laver du så i din fritid, hvis du overhovedet har sådan en? Jeg har faktisk en fritid. Det er godt nok sjældent. Det er meget længe siden, jeg har set den. Lige nu er jeg i gang med at bygge mig et lækkert kolonihavehus, mens der i baggrunden bliver råbt på ekstra nummer. Det er jo smart, ikke? Altså. Jo, så jeg har lidt fritid, men ikke særlig meget. Jeg er i gang med at komponere nummerne til den næste plade. Okay. Ja, ja. Men nok kan man få den kommer ud, så... Det vil jeg ikke være klokken. Det var kraftigt meget sjovt. Det var noget helt vildt. Hvornår kommer den ud? Det næste plade, vi udsender, det er en live-koncert fra Amager Bio. Okay. Her den 29. december. Ja. Det er 27. tror jeg det. Okay. Ja. Men her er det sidste, Frede. Hvis du kunne få dit allerstørste ønske i verden op, hvad ville du for ønske dig? Hvis jeg skulle have opfyldt mit allerstørste ønske, jamen jeg har jo 800 ønsker, altså. Og hvad for net, der er det største, det ved jeg sgu ikke. Men jeg håber da på, at vi er ved med at have det godt, indtil jeg engang stiller træskoene. Men det vil jeg bare sige tusind tak, fordi jeg måtte snakke med dig. I lige måde.